Kender du de her morgener, hvor dagen bliver bare ikke startet helt rigtigt, og man kommer ikke rigtig helt i gang. Altså, det kan være, at der sker et eller andet med børnene undervejs i morgenrutinerne, eller der er et eller andet i vejen. For mig i dag var det simpelthen bare, at jeg kom for sent i seng i går aftes, så jeg fik for lidt søvn. Så da min datter vækkede mig lidt i 6, så var jeg altså bare træt og havde hovedpine og var ikke særlig oplagt. Og vi havde en fin morgen, heldigvis uden problemer. Det var dejligt. Ens tålmodighed har jo med at svinde lidt ned, når man er lidt træt. Men det er klokken 8, hvor at kæresten og min datter, de cyklede afsted til børnehaven. Så er jeg bare træthed og i kroppen og hovedet. Så jeg lagde mig op i min seng, og jeg er ikke god til at tage en lur. Så det var egentlig bare sådan en reaktion på at gøre et eller andet. Og du ved, så havde jeg min telefon med og tjekkede lidt Facebook og e-mails og sådan lidt. Og lige pludselig er der bare gået en halv time, ikke? Du ved, uden at jeg er blevet bedre, uden at jeg er kommet i gang med dagen. Andet end tiden bare er forsvundet. Og det gør jo sådan en morgen jo ikke særlig bedre. Så heldigvis så ponger mig ikke for det, men det er jo bare en realitet. Men så begynder jeg at træde for nogle aktive valg, at jeg vil altså godt have en dejlig dag. Så jeg startede med at lytte til en selvkærlighedsmeditation, jeg har. Og bare sådan 12 minutter, hvor at lytte indad. Og det gav jo lige lidt at lande i sin bevidsthed og krop, og om at alt er okay, og tale kærligt til sig selv. Og forbinde mig med mit hjerte og sjæl. Og så var der solskin, jeg tænkte, at jeg skulle ud i det her solskin så hurtigt som muligt egentlig. For jeg havde lige lidt ærne i byen, så det gør jeg med det samme, bare det at komme ud og cykle og komme ud i solskinnet, det gør noget. Så det gjorde jeg, og handlede ind, og allerede der er dagen ved at ændre sig, fordi nu er jeg i gang, og jeg er udenfor, og jeg handler, og jeg tager nogle valg. Når jeg kommer hjem, så laver jeg en kop te, og tager et par skiver af frisk franskbrød, og satte mig herud i haven. Og havde faktisk min telefon liggende inde til opladning. Og jeg har tit min telefon med mig for at tage billeder, men altså, der er også bare nogle momenter i livet, der ikke behøver at blive delt på Instagram eller andre steder. Så jeg var bare mig selv herude med solskin og fuglene og lydene og min notesbog. Og så jeg sad og skrev tanker og kommunikerede med mig selv. Og ja, det vendte bare hele dagen. Altså at kigge rundt, og nu kan jeg lige få lov til at kigge lidt rundt. Altså her i haven, det er fuld af blomster og ting, der spirer. Og der er også fuld af masser af rod, som du vil opleve lige om lidt. Og det er jo det der med at få øje på de ting, der er der, og det, der fungerer, og ikke lade sig stresse alt det andet. Og også at være bevidst om, at vi kan altså træffe nogle valg, og gøre noget, som lige får drejet på energien, og nu er det bare en helt anden dag, jeg skal i gang med nu. Altså nu skal jeg ind og arbejde, jeg har energien til det. Da jeg stod op, jeg glædede mig til min arbejdsdag. Der var en masse, jeg skulle færdiggøre fra det, jeg lavede i går. Så jeg glædede mig virkelig, men jeg havde bare en tung energi, hvor det var svært at
komme eller i gang, og vil heller ikke formidle noget med en tung energi. Så haven er fantastisk til at komme ud og grounde og forankre sig og forbinde dig til dig selv. Og ja, så er der altså energi til resten af dagen. Og det er bare de der 5-10 minutter, det drejer sig om. Altså, det er helt fantastisk, hvad det kan gøre. Du får lige her et lille kig rundt i haven. Ved du hvad? Den her iris, smukke en her, den var i knop for, altså hvad snakker vi om? Et kvarter siden eller sådan noget. Og den er sprukket ud her, mens jeg sad og talte til dig. Og da jeg kiggede på den, mens jeg sad og skrev, så tænkte jeg, at den her folder sig ud i dag. Kunne det være sjovt at have et kamera på, mens den gjorde det. Men ja, noget af det skal ikke altid, når vi folder os ud, noget af det skal åbenbart, der skal ikke være synligt, men den vil gøre det i fred og ro. Og nu er den altså ved at sprøjte ud. Ja. Jeg blev bare sådan lige endnu mere rørt og begejstret, fordi jeg vidste, at den her, der vil jeg ud senere i frokostpausen måske og kigge, og så tænkte jeg, og var sikker på, at der var den sprunget ud, fordi jeg kunne se på den. Den krævede, altså, den skulle bare lige have lidt mere sol, så var den der. Og det er jo fantastisk, altså vitterligt altså næsten at sidde og se blomsterne springe ud. Og så ellers her, så er det jo midt i marts, så er der masser af visne ting og krukker. Vi sidder på min terrasse, og her er der masser af forårsfarver og glæde, som skal plantes i nogle krukker. Og hvis du kigger rundt, ja, så er her faktisk ret meget rod. Kan du se det? Der er paller fra nogle varer, jeg fik i efteråret, jeg skal have af med. Der er datterens legeting, der flyder. Men det jeg får øje på, altså, det er de her skønne lyserøde duftende blomster fra kejserbusken, som jeg plantede i efteråret. Det er fuglene, der kommer og spiser mad. Det er lydene, altså. Det er som irisen, du så før, du var sprunget ud. De her krokus, altså herover er der på vej. De her krokus har åbnet sig i dag. Altså et par dage, så er der bare lillet her over det hele. Og sådan er det jo med alt. Altså, verden er jo alt efter, hvad vi fokuserer på. Altså, vi fyldes med glæde og farver, når vi kigger på det og fokuserer på det. Så kan der være alt det andet, som også kommer i orden. Altså i rette tid og tillid til det og okay med det. Så ja, det var en skøn formiddags lille snak. Der blev en længere snak, men jeg havde bare det her behov for at komme ind og hente min telefon og dele det her øjeblik, fordi det er jo det, jeg synes, der er så magisk. Se, der er faktisk en mere herover, der også er sprunget ud. Og se, hvordan lyset kommer igennem alle de her. Altså, det er nogle alium, der kommer her, og vi har lige de der mørke og lidt spidser, og altså, se det. Altså, det wow, hvor det bare strutter af livsglæde. Det er fuldstændig fantastisk. Og når man zoomer væk, ja, så er der masser af forfald og brun. Der er noget, der skal klippes væk. Men lad os kigge på væksten. Lad os kigge på det, der er på vej. Altså, der, hvor vi finder energi og glæde. Fordi så, når vi har
har den, når vi er fyldt op af energi og glæde, så kan vi få ryddet op i det visne og give slip på alt det, der skal give slip på. Ja, jeg kunne blive ved. Men ønsker dig en skøn dag. Og ja, smut ud i haven, så ofte du overhovedet har mulighed for det. Verdens bedste medicin til livet. Altså. Ja, ha' en skøn